Noget, jeg synes er lidt vigtigt at nævne og komme ind på, inden vi går videre, det er omkring noget af det sidste, vi havde fat i, at med Kaplan der, hvor hun skriver om sådan et gennemsnitligt, normalt barn, og om dets udvikling, at der altså også er nogle ting, der er svære, og det skal der sådan set være, fordi det er en del af en læringsproces og en del af en modning, og også noget, der sådan set er vigtigt. For selvfølgelig, et barn skal have alverdens kærlighed og omsorg. Og det skal opleve tryghed og de helt rigtige rammer. Ikke? Det er det optimale. Men inden for den ramme af kærlighed og tryghed, der er det, altså inden for den ramme, der er det også nødt til at opleve afsavn, at opleve, at der er nogle ting, der er svære. For hvis det ikke altså oplever det, så er der nogle ting, der går galt i dets modning. Som sagt, der skal være masser af kærlighed og omsorg og opmærksomhed. Men det skal ikke være sådan, at barnet er en eller anden lille konge eller dronning, der sidder på sin trone og er omgivet af to tjenende ånder. At far og mor er sådan et par tjenere, den går altså heller ikke. Fordi at altså i forhold til at selv blive et menneske, der kan vise omsorg, et menneske, der kan tage hensyn til andre, ja, der er meget med eksemplets magt, og derfor er den kærlighed og omsorg vigtig, at der er eksemplets magt, at det lærer af det gode eksempel, men hvis det aldrig oplever, at ikke alting kan dreje sig om det, og om dets behov, og at det egentlig imellem er nødt til at tilsidesætte sine egne behov for andres skyld, jamen, så bliver det simpelthen ikke, så modnes det ikke til et menneske, der kan gøre de her ting. Så det er en balancegang. Men barnet er nødt til at opleve nogle afsavn, er nødt til at opleve, at nogle ting er svært, men som sagt, det skal ske inden for en ramme af tryghed og kærlighed. Men altså, der er et element af en balancegang, hvor at det kan blive, at for meget af det ene og for meget af det andet kan begge dele blive galt. Så det er mere ramme. Eller man kan sige, at det overordnede er, jamen der er masser af kærlighed og tryghed og opmærksomhed. Men inden for den ramme, så er der altså noget underordnet, der hedder Det er ikke alting, der handler om dig. Og det kan ikke altid blive på dine betingelser, og det kan ikke altid blive efter dit hoved og din vilje, lille ven. Og sådan er det altså også. Og vi er der for dig. Men du må altså også lære, at der er altså også ting, hvor du bliver nødt til at indordne dig, og hvor du bliver nødt til at tage nogle hensyn. Og det er en del af den læringsproces, af den modning. Og derfor skal man altså ikke straks sige, at alting er noget galt, og dit og datten, altså, det er det ikke. Men der kan altså gå ting galt. Men det er ikke det samme, som at ting er galt i sig selv. Der er en masse ting, der hører en normal udvikling til. Så det er det, vi taler om, når tingene går galt, det er altså noget andet, end at der altså ikke er nogen former for læring, modningsproces, der går helt gnidnings- og problemfrit. Som et gammelt ord siger, det gør ondt af vores.